Værsgo, kom indenfor. Jeg skal lige høre, om der er nogen, der savner en iPad, som er glemt i et lokale. Jeg ved faktisk ikke lige helt, hvilket lokale, men hvis der er nogen, der savner en iPad, så ligger den ude ved Maria derude. Og ellers så er det jo sådan, at vi godt ved, at der er nogen, der skal gå for at nå et tog eller et eller andet. Hvis man lige er sulten, så står der sådan en to-go-pose ude foran, når man går, så man lige kan tage med i forbifarten. Og så vil vi ellers gå over til dagens sidste oplægsholder. Det er rigtig godt for mig at kunne slutte af, også med at sige noget, som jeg bare på ingen måde ved noget som helst om. Det er der måske nogen, der siger, at det er meget generelt tendens igennem mange år, men det er i hvert fald det, jeg kan sige nu. Og nu har jeg lige stået og snakket med Jordi, han siger egentlig også, han ved egentlig heller ikke, han er heller ikke sådan totalt committed e-sports udøver. Og før han kom til Blast her, så var han jo faktisk en af arkitekterne bag AG København, som var utrolig god til at fylde håndboldhallerne. Og gjorde noget, som ingen andre troede var muligt i håndbold. De fyldte faktisk parken til håndbold og så videre. Og så siger han også, at han er egentlig heller ikke sådan helt vild med håndbold, men han er helt vild med at lave gode events. Og det trænger vi til. Så derfor vil jeg gerne sige velkommen til dig, Jordi, og guld er dit, han er sagt. Tak for det. Og tak fordi jeg må komme og afslutte forhåbentlig to gode dage, jeg har haft. Og som Henrik siger, så er det rigtigt nok, at det jeg brænder for er ikke nødvendigvis e-sport eller håndbold. Jeg har også været en del over i Brøndby IF, og jeg har arbejdet med events, opera, rockfestivaler. Det som jeg egentlig synes er rigtig, rigtig spændende, det er at give folk en god oplevelse. Det der driver det hele for mig, det er publikum. Jeg kommer også fra den kommercielle side, og uden publikum, så for mig er rigtig meget det, vi laver, eller det, man enten laver som artist eller som sportsudøver, vil jeg mere betegne som hobby eller i virkeligheden terapi for den enkelte. Så for mig er det publikum, der er driveren, og det vil jeg lige prøve at komme ind på. E-sport er utrolig hyped, og har været det gennem længere tid. Kæmpe beløb og kæmpe tal er ind over. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at diskutere med jer i dag. Er det noget særligt? Eller er det i virkeligheden bare noget, som vi kender? Bare med en lidt anden målgruppe og en anden aktivitet. Jeg vil lige prøve ganske kort at komme igennem, hvordan vi definerer e-sport og Counter-Strike, som er det, vi beskæftiger os med. Så jeg vil fortælle lidt om vores tanker omkring Blast Pro, som er vores turnering. Kom ganske kort ind på, hvordan vi ser kompetitiv underholdning e-sport kommercielt. Og så måske konkludere, måske med nogle spørgsmål fra jer, om det er noget særligt. Jeg vil lige starte med en kort video fra det, vi lavede i Royal Arena i efteråret, i den 25. november. Dag 2, ikke dag 1, hvis der er nogen af der så, at der havde vi lidt stille. TV-serier, og det der var vigtigt for sådan en som mig, som man ser sig for publikum, var at vi havde en virkelig, virkelig tændt sag. Folk var oppe af stolen, og det er noget af det her e-sport kan. Det er enormt energigivende aktivitet. Vi havde en af vores daværende spillere, som nu er inde hos North, kom til mig og sagde, hende der stod nede foran, hende der gav os medaljerne, det var Sofie Hestorp, hun stod sådan her under hele kampen.
Fordi det simpelthen er så energigivende, og det er, når jeg kigger på e-sport i forhold til nogle af de andre formater, jeg arbejder med, er det noget af det, som, som er absolut en styrke. Det selskab, eller den virksomhed, jeg arbejder i, hedder Refresh Entertainment. Vi er en god blanding af mennesker, der har en baggrund ligesom mig, fra entertainmentverdenen, fra medieverdenen, og så har vi nogen, som ved utrolig meget om e-sport. Fordi for os, igen tilbage til det her med publikum, det handler om at kende sit publikum. Jeg ved ikke, hvordan der bliver talt på Reddit, og hvad der er vigtigt, og det bliver heller ikke min opgave. Men vi er nødt til at have nogle mennesker, der forstår det publikum og det community, vi arbejder med. Så vi er sådan en god blanding af det. Vi har Blast Pro, som er vores turneringer, og så arbejder vi med holdudvikling på, på tre Counter-Strike-hold. Astralis er et af dem, Heroic er et andet, og Godsam er et svensk hold. Og når jeg siger udvikling med dem, så arbejder vi både med deres kommercielle udvikling, laver også sponsorater for dem, udvikler dem som brand, og så arbejder vi med deres performance-kultur. Vi kalder det competitive underholdning. Og den måde, vi ser det på, er, at man har traditionelle atleter, og man har et traditionelt publikum. Nu er det lidt gnider, når det står her. Men i vores verden er det bare det samme. Vi har nogle andre typer atleter, og vi har noget andet publikum. Men mekanismen er den samme. Der er nogle mennesker, der kæmper mod hinanden, der gør sig så dygtige, som vi overhovedet kan. Det gælder om at vinde, og så er der nogle fans, der enten hader holdene eller elsker holdene, men føler sig underholdt. Når vi taler e-sport, så skelner vi mellem det, vi kalder gaming, som er mere leisure, det er det, man gør derhjemme, man sidder på sin PlayStation og spiller. E-sport, det er, når man konkurrerer på elite-niveau, og inden for e-sport er der flere titler. Det, vi beskæftiger os med, hedder Counter-Strike. Derudover er der League of Legends, Dota og StarCraft. Vi har valgt at arbejde med Counter-Strike-titlen, fordi det er den absolut nemmeste titel at forstå. Det er to hold, fem på hver. Man spiller bedst af 16 runder på 7 forskellige maps. Det gælder om at skyde alle de andre, eller placere en bombe, og så har man vundet en runde. Runderne varer lige knap 2 minutter. Efter 2 minutter er et fuldt gameplay gennemspillet, det vil sige, det er ret højintensivt. Og så selve spillet er fuld af det, vi kalder wow-øjeblikket. Ligesom man kender det fra basketball, hvor der er trepoenger, og der er ankle breakers, og der er hele tiden energi, og der er hele tiden sådan nogle øjeblikke, hvor publikum sidder ude på kanterstolen og siger, wow, dem er der rigtig mange af i Counter-Strike. Og så er det nemmeste for mennesker, ligesom mig selv, som ikke selv har spillet, at forstå. I starten skal jeg bare kunne tælle, hvem fører. Det er ret tydeligt. Bagefter kan jeg se, hvor mange der er i live. Det er ret tydeligt og ret nemt at komme ind i. Og fordi, kommer vi tilbage til, men vi cater rigtig meget til et større publikum end kun gamere. Vi kan se, at den her underholdningsformat har ret stort potentiale, og derfor så har vi valgt den her titel. League of Legends for eksempel, der er 110 forskellige helte, og hver helt har 6 forskellige features, og de forskellige features interagerer forskelligt med hinanden. Det er ligesom sten, saks og papir. Det er fuldstændig umuligt at forstå. Jeg har prøvet at kigge på det nogle gange, jeg kan stadigvæk ikke forstå, hvad der sker. Der skal man have spillet mange timer selv, før man forstår det. Derfor har vi valgt Counter-Strike. Lidt over til den her performance-kultur. Vi ansatte sidste år, cirka for et år siden, Kasper Witt, fordi vi kunne se, jeg kunne hurtigt se, jeg kommer fra sportens verden, kunne hurtigt se, at det, der mangler i e-sportens verden, er en stærk elite-kultur. Det er unge mennesker, som har opdraget sig selv. De har ikke fået voksenindflydelsen, som man kan få, når man går til håndbold eller fodbold gennem sin træner. Der er ikke oplejet noget viden omkring, hvordan bliver man egentlig bedre til det her. Derfor er det mange af de atleter, I ser i dag, har ligesom fundet ud af, hvordan gør man selv. Altså, de spiller, når de siger, at vi træner rigtig meget, så træner de 5 mod 5 fuld kampsimulation i måske 6 timer, 8 timer. Og hvis man kommer fra elite, fra sportens verden, så ved man godt, at der er også nogle setplays, der skal spilles, der skal trænes nogle detaljer, der skal gøres alt muligt. Den kultur, vi er ved at skabe, eller Kasper er ved at skabe hos os, og han har ligesom brugt, hvordan det skillset, der skal bruges for at blive en god Counter-Strike-spiller, den har han ligesom brugt ned i sådan 3 overordnede områder, og så en masse underområder, der hedder noget med diæt, hvile, specifik træning, der er langt. Men de arbejder ret indgående med det. Vores største udfordring
med de atleter, vi arbejder med lige nu, er, at de simpelthen ikke er blevet podet med vaner tidligt i deres liv. Så vi håber, at vi har et godt samarbejde med flere mindre foreninger, der ligesom har taget den her aktivitet ind, og er ved at uddanne den næste generation af atleter, så de bliver nemmere at arbejde med sådan i et elitemiljø. Vi kan se ret tydeligt på tallene, at publikum bevæger sig fra traditionel sport. Der er kæmpe overlap. 91% af dem, man kalder e-sportsentusiaster, siger, at vi ser også traditionel sport. 76% af dem siger, at vi stjæler tid fra det, vi før så på traditionel sport, og bruger nu på at se på e-sport. Det, I kan se herover er, at af den befolkning, der er non-millennials, er der 45%, der foretrækker traditionel sport, 13% foretrækker e-sport. Men millennials er de faktisk 27-27, så der sker sådan en publikumsforskydning fra traditionel sport over mod de her nye discipliner. Så sådan en ganske kort indføring i, hvordan panoramaet ser ud. Blast Pro Series er vores turnering. Det er en dansk produceret og synes vi selv ret innovativ turneringsformat. Da jeg begyndte i november 16 med e-sport, rejste jeg lidt rundt og så mange af de turneringsformater. Det var ret tydeligt for mig hurtigt, at det her det er lavet af gamere for gamere. En traditionel playoff weekend er 25 timers Counter-Strike. Sidste kamp, jeg var nede til i Katowice, varede 7,5 timer. Almindelige mennesker kan ikke konsumere den format, eller de formater af underholdning, som var produceret før. Desuden så var det... det er ikke sikkert, at kampene kan starte til tiden, siger de, fordi jamen, det kan godt være lidt svært lige at få spillerne op, og hvis en lige skal tisse eller andet. Og det er nogle turneringer, hvor der er $250,000, $500,000 præmiepenge, hvor man har sådan en opførsel, hvor man tænker, som voksen menneske, som jeg kommer ind og tænker, er det et fritidshjem? Altså, og det virker virkelig som et fritidshjem. Det vi så har sat os for, det er med Blast Pro, er at sige, nu prøver vi at vende om og lave et underholdningsformat, som kan konsumeres af rigtig mange mennesker. Vi tror på, at det er, vi har set det med Counter-Strike, det virkelig underholdende format, så nu laver vi det om. Det vi har så gjort, det er, vi har skruet det hele sammen til en dag. Vi har taget det, der hedder playoff, og spiller. Vi har kun 6 hold imod 16 hold til de andre turneringer. De 6 hold spiller alle sammen et playoff, som er åbent og tydeligt for, vi spiller det på scenen. 3 kampe ad gang, munder ud i en finale, som er en bedste 3, som varer mellem 2-2,5 timer. Så sådan en dag vil alligevel vare 7-8 timer i en arena. Vigtigt, vi har verdens bedste hold, så vi forhandler med verdens bedste hold om at komme og spille hos os. Vi har lavet formatet i samarbejde med flere broadcasters, så den måde, vi producerer det på, passer til deres behov. Det er klart for os, at det er vigtigt at få et stort reach. Vi havde over 600.000 samtidig seere i Brasilien på vores første event. Og for forretningen nedenunder det, vi laver, er det ekstremt vigtigt, vi har reach. Derfor er det produkt, vi laver, nødt til at kunne passe ind i de forskellige broadcasters formater. Vi er ved at lancere turneringen internationalt. Vi skal være i Istanbul i juni. Forhåbentlig Madrid i september. København tilbage i starten af november. Og så forhandler vi lige nu med et dejligt sted, hvor der er meget varmt i december, om at lave sådan en endda 4. 4 turneringer i år, hvis alt går vel. Næste år vil vi gerne op på 8 turneringer. Og det, der er ekstremt vigtigt for fortællingen om Blast og for det, vi laver, er, at der skal altid være udsolgt. Og det kan man sige, hvordan, det kan vi jo ikke bare bestemme. Men det kan vi godt arbejde med. I UFC er de fantastisk dygtige til at arbejde med promoveringen. Og vi er meget bevidste omkring, at ingenting sælger sig selv. Det er promoveringen af det, vi laver, som gør, at vi kan sælge billetterne. Og en reference tilbage til det, du sagde, Henrik. Det var også det, vi gjorde dengang. Vi har samlet nogle af de samme folk, som var med dengang i AG København. Ikke ejerne, men nogle af os, der ligesom lavede produktet. Og det er en af grundene til, at I havde hørt så meget i danske medier omkring e-sport, var, at vi selvfølgelig skulle bage op til Royal Arena. Tallene var fantastiske fra vores første event. Det er det, vi sælger lige nu til både sponsorer og investorer.
78 lande var vi ude i, 5 forskellige kanaler, millioner. Det er, man kan dykke ned i tallene og sige, var der nogen, der så lige præcis så meget. Men det er den her måde, man regner på. Det, vi var ekstremt stolte af, var, at vi lykkedes med at bryde igennem på mainstream, på linær tv. E-sport har aldrig ledet på linær tv før. Vi lykkedes sammen med Danmarks Radio og lavede faktisk den bedste dag i Danmarks i DR3's historie i aldersgruppen 15-39 år. Som I kan se, foran både Rio-Olympiaden og 2x X-Games og Eurovision på DR3. Virkelig, virkelig gode tal, og noget, vi arbejder ret indgående med at få bredt ud. Som sagt, kalenderen i år har de her 4 stops. Næste år vil vi gerne lave stop i USA. I hvert fald 1 stop i USA, og Brasilien er også på. Er vi også i gang med at forhandle med. Kom tilbage til, hvorfor vi egentlig er her. Altså, hvad er det, vi laver for os? Vi er ikke en forening, og vi skal tjene penge til vores investorer. Så for os er det underholdningsprodukt, vi sælger, lidt mere måske den amerikanske tankegang end den europæiske. Sporten for sportens skyld betyder ikke noget for vores selskab og for vores investorer. Når Astralis vinder, så er vi ikke hjemme endnu. Vi er først hjemme, når Astralis er blevet god forretning. Sådan som vi ser det, er, at alt starter og slutter i den her ligning. Nu er det lidt nedad, men tanken er, at antallet af fans gange med engagement af den tid, vores fans bruger på os, er lige med den værdi, vi kan skabe. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det er faktisk en tatovering på ballen af en fan af Andreas, hedder han. Han blev kaldt Subix. Det er hans gamertag, som er blevet tatoveret på ballen af en af fansene. Så begynder vi at have en involvering og et engagement, som kan bruges til noget også kommercielt. Så antallet af fans gange med deres engagement er lige med den værdi, som vi kan skabe. Og derfor er de vigtigste aktører, vi har diskuteret det meget hos os. Der er selvfølgelig nogen, vi har nogle purister, ligesom der findes på et tidspunkt, sagde jeg til dem. I er mere purister end de gamle mænd, som jeg mødte i SBU, da jeg arbejdede i Brøndby IF og i amatørafdelingen. Fordi der må ikke laves noget om, vi kan ikke lave noget om, og det er spillerne, der er det vigtigste. Men det er det ikke i vores verden. De vigtigste, det er dem, vi laver noget for. Det er de fans, som vi prøver at underholde, som i den sidste ende skal købe billetterne, de skal købe trøjerne, de skal bruge tid på tv, og de skal købe sponsorernes produkter. Så alt, hvad vi laver, har rod i, vi skal underholde nogle mennesker, og vi skal betyde noget for nogle mennesker. Og for at gøre det, er vi selvfølgelig nødt til at have en publikumsindsigt, og nu er det bare lige sådan en hurtig en her. Vi har delt dem op. Der er nogle core CSGO-fans, og så er der nogle e-sport-fans, og så udenom dem er egentlig den største gruppe, som vi prøver at gå efter, det er dem, der er fans af competitive underholdning. Det er sådan nogle som mig, som elsker at sidde og se VM i atletik og begynde at finde ud af, hvorfor er den ene bedre end den anden i heptathlon, og lige om lidt, så har hun, var hun ikke så god i 200 meter, men så har hun lidt flere point i næste gang i stangspring eller hvad det er. Det er en kæmpe målgruppe for os. Man skal helst kunne lide competitive underholdning, men så er der også en ret stor gruppe. Så der har vi delt dem op. Der er en stor generation Z. Det er de unge, der spiller nu. Så er der Y-generation. Det var dem, der var unge lige omkring årtusindskiftet, hvor Counter-Strike begyndte. Counter-Strike er faktisk tilbage fra 1999, og der er rigtig mange mennesker, som har spillet meget, da de var unge, som nu er omkring 30-35 år, begynder at have gode indkomster, har ikke så meget tid til at spille mere, men nyder at se det. Og så er den sidste skjulte gruppe for os, som vi arbejder ret tæt med, det er forældregenerationen til de unge. Der er næsten ingen grænser for, hvad det er specielt møderne, vi taler om her, vil gøre for at undgå, at deres børn sidder hele dagen lang på en diæt af fedt, salt og sukker, uden at bevæge sig foran en computer. Derfor så er Kaspers performance-model en stor del af den fortælling om, hvordan vi griber det her. I ser ikke nogen af vores spillere på nogen som helst billeder eller noget at sidde med cola eller energidrikke. Vi bruger meget tid på at få dem til at træne. De træner ud hos Mikkel Juler, som også er tilknyttet damelandshold i håndbold. Og så flipper vi det, og så kommercielt er det en ret stor vare, fordi at forældrene, specielt møderne, er ret panikagtige omkring deres børns, specielt sønners tidsforbrug. Når vi taler med sponsorer,
så er det igen, hvordan kan vi levere værdi til dem? Jo mere værdi vi kan levere, jo mere kan vi tage i pris. Vi har den her tommelfingerregel, der siger, kan vi demonstrere en værdi, der siger, vi kan levere værdi for 100, så kan vi tage mellem 33 og 25 selv. Det vil sige, at vi kan levere 1000 i værdi, så er det 250, vi kan tage. Vores model, som vi bruger, starter med at have en indgående snak med vores partner. Hvad er det egentlig, I har brug for? Er det eksponering? Er det mere salg? Hvad er det, I har brug for? Og hvordan ser I ud? Når vi får ud af det, så siger vi, for at det skal være vedkommende tilbage til det her med engagement, så er vi nødt til at lave det, der hedder en core storyline, som vi bruger. Vi har lavet et godt samarbejde med Jack & Jones. De synes, alt var spændende, tallene var gode, og så siger de, men hvad har vi som Jack & Jones egentlig at gøre i e-sportsmarkedet? Så satte vi os ned og havde en brainstorm omkring det, og fandt ud af, at der var egentlig aldrig nogen, der havde lavet en decideret e-sportsuniform. Man har taget en fodboldtrøje på, men de sveder ikke på samme måde som en fodboldspiller, de har ikke samme behov. Så satte de sig sammen, deres Jack & Jones designer, sammen med vores spillere, fandt ud af, hvordan skal det se ud. Nogle gange er de i en stor hal, hvor det trækker koldt, nogle gange er de inde i en lille boks, hvor det er meget varmt. De må ikke stramme, når det er langærmet, så må synningen ikke sidde herinde, for der sidder musen. Så den skulle sådan dreje. Så historiefortællingen for Jack & Jones var, at vi har lavet den første performance-uniform. Og det er noget, som vi kan se publikum køber, når man har den her storyline. Så begynder vi at betyde noget for publikum, og publikum tager det til sig. Og så finder vi så ud af, over i deliverables, alle de mange ting, der skal til contenters. Men det er ligesom for at fortælle, at for os er det det her, der er det centrale. Det er, hvordan kan vi skabe en forretning på baggrund af den interesse og den engagement, vi kan skabe. Mange er lige med konvertering, og det er selvfølgelig det, vi sælger. Der er lige en, jeg vil gerne lige vise en lille video igen fra noget, vi lavede med Audi sidste år, som gav helt fantastisk gode resultater. Vi sagde egentlig til Audi, jeg kender en, der sidder i Audi Danmark, og sagde til ham, nu tager vi over, Astralis kommer, det er majoren, lad os nu lave noget, og de var sådan, vi ved ikke rigtig, Audi, det er ikke gamer, vi har det sådan nogle store dyre biler, gamer og børn og sådan. Men så fandt vi ud af, at de tilfældigvis på kampagneplanen havde den her Q2-model, som de ikke rigtig vidste, hvad som deres kampagne var, vi ved ikke rigtig, hvad vi skal kalde den, og det kunne vi jo med det samme spille over i vores, at man ikke, er det sport, er det ikke sport, er det atleter, er det ikke atleter. Og så lavede vi den her, og den her kampagne, og det at Audi viste til den her e-sportsgruppe, vi accepterer og forstår det, I laver, gjorde, at det eksploderede simpelthen på global vis. CEO for Audi Canada blev ringet op af journalister og sagde, nå, vi kan se, I er gået ind i e-sport, hvorfor I gjorde det? Han vidste ikke, det var sket. Kina er masser af omtaler i, altså helt ekstremt. Og det er det, som e-sport kan, når man laver noget, som publikum forstår, så tager de det og accelererer det. Men man er nødt til at sætte sig ned og arbejde med sin partner for at skabe værdien, for at skabe forretning. Det er ikke særlig meget forskelligt fra, hvordan reklamebureauer, mediebureauer og sådan nogle arbejder. Men det er nødvendigt for, at vi kan skabe en forretning i et underholdningskoncept som e-sport. Og jeg vil mene, det er også samme nødvendighed, hvis man på nogen måde vil skabe en forretning eller skabe nogle indtægter i andre sportsgrene. Vi lavede på bagkant af Audi var kun med os til 2 turneringer i Atlanta og i Vegas, og på bagkant af det lavede vi en helt simpel fan engagement konkurrence. Vis hvordan I ser Audi og Astralis, og så kan I vinde en trøje. Og globalt set, nu har jeg været i Brøndby i 6 år, hvor man har virkelig hardcore fans, og ved, hvor svært
svært, det er at få fansene til at tage et mærke, Kodan, som jo var der i 10 år, få dem til at tage Kodan til sig. Efter 2 turneringer blev væltet af det her community, fordi de for alvor havde taget det ind, havde siddet og produceret små videoer og grafik, som I kan se her, af det, de elsker, Astralis, sammen med et kommercielt brand som Audi. Altså, det var det er min bedste plan, som jeg har udtalt med sponsorer, det er at lægge dernede på bordet og sige, her kan I se, hvordan publikum interagerer med jeres brand, hvis vi gør det rigtigt. Så tilbage til det her. Vi ser ingen forskel på, om det er den ene type atlet eller den anden type atlet. Det, der handler om, det er at lave noget for fansen. Og så vil jeg lige slutte af med den sidste video her. Som var en lille video, vi lavede i samarbejde med Microsoft. Vi ville gerne lave en video, som børnene kunne dele, gamerne kunne dele med deres mødre. Det viste sig så, at det gik ret viralt, og det blev faktisk en video, som blev delt. Vi kunne se på tallene også, at der var rigtig mange mødre, der delte det med andre mødre, siger det ikke også. Men det der mentalitet stammer fra mit barndom, hvor jeg hurtigt fandt ud af, at jeg havde det tabe. Om det var i sport eller andre konkurrencer, gjorde ingen forskel. Jeg ville bare vinde. Mine forældres accept kom lidt sent. De var hårde, men alligevel støttende. Jeg tror, det er naturligt, at de var kritiske over for min prioritering af computerspil over venner, sport, skole og andre ting. Men accepten kom af sig selv, da turneringerne pludselig var internationale, og det hele blev mere professionelt. Det, at mine holdkammerater både er venner og medejere, er dejligt. Vi bruger ekstremt meget tid sammen. Så det, at vi kan fungere som kollegaer professionelt, men også elsker at bruge tid med hinanden, er fantastisk. Det får tiden til at gå hurtigere og gør minderne, vi skaber sammen, mere unikke. Fremtiden ser positiv ud. Vi runder 2016 er perfekt, og vi arbejder for det fortsætter. For 2017, det bliver vores år. Ikke noget særligt i forhold til andre underholdningsformater. Det drejer sig om at lave en forbindelse til publikum, og så lave brug for publikum over til sponsorer, som jo er med til at finansiere, at der overhovedet er nogen, der kan leve af at spille computerspil. Tusind tak, Jordi. Rigtig spændende. Og jeg tror også, der vil sikkert være en del spørgsmål. Du har jo været i sporten, kan man sige. Og nu har vi haft en session, inden du kom, eller her i dag, omkring fodbold også, og du var i Brøndby. Der har man så det princip, at der må ikke være udsolgt. Altså, du siger i jeres princip, at der skal være udsolgt, men i fodbold, der er der altid. Der er aldrig udsolgt i Superligaen. Gør de noget? Kunne de lære af det der, og så kunne de gøre Superligaen noget mere sexet, end er lige for tiden? Eller er det bare fordi, at forbrugernes vaner, de unge, de simpelthen bare der er et andet sted, end at sidde og kigge på en fodboldkamp? Hvad tænker du? Altså, sådan helt principielt synes jeg, at man skal passe på med at pege fingrene. Vi gør det, som vi synes er rigtigt. Fra min tid i fodbold vil jeg sige, at der var et ordentligt stort fokus på fodbold. Og i virkeligheden så er berettigelsen for, at vi har nogle mænd, der løber rundt i korte bukser med mudder på knæet. Hvis ikke det er for deres egen helbredelse eller fornøjelses skyld, men hvis vi beder om nogen, der skal betale en billet, så er vi nødt til at tænke på dem, der skal betale for det her. Får de værdi af at komme her? Og derfor så vil jeg altid sige, at det er den ting, vi skal kigge på først. Og så kan vi ligesom lade fodboldspillerne spille. Og der synes jeg, at der er masser af produktudvikling. Og som I så med videoen her med Microsoft, ekstremt meget storytelling, som vi ikke får med fra Superligaen. Hvis ikke, altså vi overlader for meget, jeg synes, man overlader rigtig meget til tilfældighederne om den her følelsesmæssige tilknytning. Hos publikum sker den følelsesmæssige tilknytning, der gør, at man gider at gå på jeg har været en del på Esbjerg Stadion faktisk,
Esbjerg Stadion en novemberdag, hvor det blæser vandret ud fra Vesterhavet. Der skal du elske fodbold, eller du skal elske Esbjerg, eller hvis det er nu Brøndby, du ser. Du skal elske dem ret meget for at gide sidde der i 90 minutter og se en 0-0 kamp. Ja, det er der nok nogen, der vil være enige i. I skal bare komme med række fingrene op, hvis I har spørgsmål. Men ellers så vil jeg lige fortsætte med et til. I er et kommercielt firma, men I er ikke Counter-Strike. Men hvis jeg forstår det rigtigt, så er det ikke... Altså selvfølgelig er det Counter-Strike, der definerer, hvad spillet kan. Og der er også forskellige e-sports-forbund, men der er egentlig ikke rigtig noget forbund indover. Det er bare en turnering, I laver, eller hvordan er det styret. Og så kan der være andre, der laver turneringer også med samme spil, men som i et andet system. Så vi er faktisk inde i en sportsgren her, som ikke er så ligesom reguleret af et eller andet governing body, der sidder og... Eller hvordan fungerer det, og hvad betyder det for de muligheder, I har? Altså, det er ret meget korporelt. Altså det er udgiveren, publisheren, der hedder Valve, det er dem, der har lavet spillet. De ejer sådan set spillet, og nu er vi heldige, at de siger, men så længe I laver noget, der er fedt for fansen og for community, så må I gøre, hvad I vil. Vi er selvfølgelig ret tæt dialog med dem, de bor i Seattle, og så er jeg altid for, at de har set vores planer ind og prøver at være ret tæt. Men de er egentlig lidt ligeglade af hands off. Problemet er selvfølgelig, kommer der en Tencent eller nogen en Amazon og siger, nu køber vi det der spil, så kan fremtiden se anderledes ud. I nogle af de andre titler er det spiludgiveren, der ligesom har prøvet at lave en NBA-agtig struktur med nogle regler. Det er klart, at vi vil altid bifalde mere struktur, mere orden, mindre tilfældighed. Og derfor prøver vi at arbejde med nogle af de andre turneringsoperatører om nogle fælles regler, nogle sanktionsmuligheder for spillere via... Vi mener anti-doping-regler, så ja, mere struktur vil vi gerne have, men vi vil selvfølgelig ikke have struktur, der ikke bidrager med værdi. Men I er så også derude, hvor når I så siger, at nu skal måske lave i Istanbul, så behøver I ikke at ringe til det tyrkiske e-sportsforbund og spørge, er det okay, vi kommer? I kan bare booke handel i princippet, altså I skal ikke spørge nogen om lov. Nej. Men det betyder så også, at det er et meget globaliseret marked, hvor I så pludselig risikerer, at der kommer nogle hajer, der er større end jer. Eller hvordan ser du det? Altså, kan I nemt blive ved med der banen, eller hvad? Altså, vi er jo virkelig bitte små fisk. Vores primære konkurrenter inden for e-sport er MCG-ejet selskaber, som har været på banen i 15 år. Det er Turner-ejet E-League, det er Alibaba-ejet VSG. Det, hvor vi ser, at vi har en chance, det er, at vi har det, man kan kalde det hurtige fødder. Vi har den her innovative tilgang. Vi laver ikke e-sport for e-sportens skyld, og vi er ikke gamer. Vi laver underholdning og prøver at forholde os til det publikum, som vi har, og prøver at skabe noget, der har værdi. Vi har kun lavet et event. De andre har været i 15 år. Og alligevel bliver vi taget seriøst og bliver set som, det her det er fremtidens måde at lave det her på. Kan du sige lidt om Refresh? Altså, hvem ejer det? Hvem har idéen? Og hvor mange er I? Refresh er startet af fyr, der hedder Nikolaj Nyholm, sammen med de to gutter, som startede Astralis, to unge fyre. Gik sammen og sagde, okay, vi prøver at gøre det her lidt større. Nikolaj har lavet flere exits, han kommer fra tech-branchen, og han gik sammen med en af hans venner hedder René Rechtmann, som er den højst placerede dansker i Disney, sidder i London, har været med til at skabe Go Viral og Maker Studio, kender sådan hele den her influencer-ting. De tre startede med personlig finansiering, så havde vi en runde, en VC-runde, hvor vi fik nogle venture-selskaber med. Tom Jalers har også en lille del i det, men ellers er Sunstone Capital og Crandom, som var de første, der var med Spotify. Jeg har penge i selskabet. Og hvor mange sidder til daglig? Altså, vi vokser ret eksplosivt lige nu. Jeg tror, vi er 25 mennesker. Vi har tre mennesker siddende i London også. Lige åbnet et kontor i London. Og så bare lige for dem, der gik ind og startede det her, det gjorde de ikke, fordi de var besat af e-sport? Nej. Havde de slet ikke noget link ind i e-sport? Var det bare fordi, de tænkte, det her, vi skal være, hvis vi skal lave et spændende firma? De to unge, Jakob og Frederik Bysgaard og Jakob Christensen, som startede Astralis, har været i e-sport altid i 15 år. De henvendte sig til,
til Tommy Ahlers, som kender Nikolaj. Og Nikolaj og Tommy kunne se en idé i at gå ind på den rigtige måde. Og de har ikke noget med e-sport at gøre. Nej. De kommer ikke fra e-sport. Super. Nu har vi nogle spørgsmål dernede. Ja, husk at sige, hvem du er og hvem du repræsenterer. Svend Helke, Idræts på tværs. Nu de sidste par dage har der været meget snak om, at den traditionelle idrætsforening mister sen-teenagerne. Vi har lige set 15.000, hvor mange der er, drenge, unge mænd på i den aldersgruppe, som virksomheds idrætsforening vi elsker at få fat på. Ja. Og samtidig oplever vi jo så, at den der nærmest puritaniske holdning i forhold til bred idræt, det må ikke rigtig være sjovt, vel? Altså, hvordan kan man ud fra et, med den erfaring, du har fra Brøndby og alt muligt andet, kan man skabe et eller andet, hvordan kan vi blive bedre til at skabe sådan noget, så det der også inden for den traditionelle foreningsverden, så de der 18-årige knægte ikke nødvendigvis holder op med at spille fodbold, men også gør det, der noget af hvad den er. Hvordan gør vi det sjovere at være 18-årig dreng i en idrætshal? Altså, kan vi? Jeg synes, den danske foreningsverden og idrætsverden har utrolig meget at byde på i det her felt. Altså, og jeg har været sådan lidt, for os som en hvad skal man sige, kommerciel virksomhed, er det ikke så vigtigt for os, når idrættens ledere står med armene sådan her og siger, at det er bare noget med at sidde og trykke på nogle taster, det er ikke idræt. Og det kan godt være, at man ikke sveder så meget, og det kan også godt være, at den diskussion, synes jeg, måske heller ikke er så interessant. Men faktum er, at vi har en kæmpe generation af unge mennesker, for hvem det her det er deres passion. Min passion, da jeg var ung, det var at spille fodbold. Det her det er deres passion. De har ikke nogen steder at gå hen. Forældrene råber af dem og siger, nu tager jeg dit internet, eller jeg slukker for dit strøm. Ungerne, de spiller alligevel. Så er det, at jeg synes, Foreningsdanmark jo dels gerne vil have medlemmer, og dels har rigtig meget akkumuleret erfaring i, hvordan man håndterer de her ting. Hvordan bliver man en bedre holdkammerat? Du er nødt til at træne hele den her offervilde. Altså, vi har et af vores professionelle hold, som vi betaler mange tusind kroner om måneden for at spille Counter-Strike. Kasper kommer og siger til dem, om den der kamp, vi tabte der sidst, det var ikke så godt. Vi er på vej derhen, men det er ikke så godt. Nu tager vi lige i morgen og sætter os ned og ser video af det vi gjorde godt og det, vi gjorde skidt. Det gider vi ikke bruge tid på at sige det. Helt almindelige basisting, som idrættens verden kan bidrage med, så man kan dygtiggøre sig, så man kan gøre bedre, det gider de ikke. Fordi den her offervilje, som vi også der har spillet idræt i foreninger, har fået gennem vores træner, der stod og sagde, når det var januar, så skulle man ud og løbe, fordi så ville man blive god til april. Altså den der offervilje har de ikke. Og pludselig har vi en hel generation, der vokser op, uden at få den indflydelse af, man er altså nødt til at yde, før man kan nyde. Altså, hvis I møder Kasper en dag, så prøv at spare noget. hvor svært det egentlig er at arbejde med den her type mennesker, som bare siger, det gider ikke, for det ikke er sjovt, så gider jeg ikke. Uagtet at de jo hæver en hyre, som de fleste mellemledere i større danske virksomheder ville være glade for. På det ene hold, det taler ikke om Astralis, det er nogle af de andre. Så Niklas Bender, han er faktisk et ikon af disciplin i forhold til de der. Det. Nu skal jeg også vise på, fordi det er jo nogle søde drenge, som vi bliver præget at sige, dem vi måler dem op mod, har haft 10 års udskilling. Altså, når du er 10 år, eller når du er 12 år, spiller mine drenge spillede ude i Brøndby og fik jo frivillige træningsprogram med hjemme i sommerferien. Men de vidste jo godt, det er jo ikke frivilligt. For hvis jeg kommer tilbage efter sommerferien, og jeg ikke har lavet det her, så er der 10 andre, der har gjort det. Så er det ikke frivilligt, hvis jeg vil være med. Og på et tidspunkt siger de, nu gider jeg ikke mere, så bliver de bare siddet fra. Og så når man kommer op til eliteniveau, så har man dem, der har det bedste talent, og dem, der har den bedste offervilje. Og den udskilling har det ikke været. Vi har været 500 her, siger, eller godt og vel en dag, tog rigtig mange kommuner, stort set alle sammen, og forvalter idræt, mange fra idrætsorganisationer. Og vi kan måske godt sidde og tænke, nu har vi siddet og diskuteret alt det gode, vi skal gøre for at gøre tingene bedre. Og så kommer du ind lidt og siger, at altså, du vil gerne have foreningerne ind her, men ellers, er der noget, man kan gøre? Altså, har du overhovedet brug for kommuner, eller organisationer, eller hvad, bortset fra den her lokale foreningsdannelse?
Har du brug for nogle, er der nogle rammeforhold, du egentlig kunne tænke mig at skulle diskutere, som har noget med idræt at gøre, eller idræts forvaltning? Altså os som kommerciel virksomhed har ikke brug for, for det. Så der er det mere momsreglerne og sådan noget, der bekymrer dig, hvis du... Altså, jeg tager til Dubai på lørdag, skal sidde op for nogle sjejk og prøve at sælge det her, så det er et andet game, som vi er i. Men som personer, som synes jeg jo selv er medlem af det her samfund, og også en lang baggrund i sport, synes jeg jo, at lige om lidt, når de her unge mennesker får lov bare at sidde for sig selv, det har de jo gjort i 10 år, nu 15 år, så kommer der også nogle sundhedsmæssige problemer, og der kommer nogle adfærdsmæssige problemer, som vi kommer til at se i samfundet. Så det, som jeg egentlig synes, og jeg synes, der er en kæmpe bane, også for kommuner, for eksempel at forstå feltet, forstå de unge, og tage dem ind, og så give dem nogle af de færdigheder, som vi andre har fået fra jer ved at være i samfundet. Der er masser af plads. Det, som jeg synes er vigtigt, det er, at der skal lade være med at mystificere e-sport, fordi det er ikke mystisk. Det er nogen, der er enormt passionerede om at lave det, de gerne vil. Lad os hjælpe dem til at finde ud af, hvordan bliver man bedre. Hvis jeg har siddet og spillet Counter-Strike i 8 timer, jeg får alle de her signaler ind i hovedet. Jeg kan jo ikke holde koncentration, hvis jeg skal være god til det. Som Kasper siger, så er det vigtigste at lære dem at hvile. Så lad være med at spille Counter-Strike. Gå en tur ud i skoven, løb en tur. Helt basisviden. Jo bedre kondition du har, jo bedre er din koncentrationsevne også over tid, specielt ude på 2., 3., 4. time. Så hvis du gerne vil være rigtig dygtig til det der, så er det en rigtig god idé at få en bedre kondition. Men der er bare ikke nogen, der har fortalt dem det. Fordi der er ikke nogen, der har vidst, hvordan bliver man en bedre Counter-Strike-spiller. Og det er det, vi prøver med Astralis. Og egentlig til de kommuner, specielt Københavns Kommune, som vi arbejder sammen med, siger, alt det Kasper er ved at lære og afdække, det er viden, som vi stiller åbent til rådighed for alle, der gider tage det og arbejde videre med det. Så det vil sige, at dit råd til dem, der sidder og tænker, skal vi lukke det ind i vores idrætshaller, eller skal vi lukke det ind i vores forening eller vores forbund, der er dit råd, altså for eksempel her har de et e-sportslokale, der vil dit råd være at sige, ja, det er godt, det er bedre, at I gør det i ungdomsklubben, eller idrætshallen, eller idrætsforening, end at I ikke gør det. Ja, for så. Ja. Altså, men lidt med samme briller, som jeg kommer også ind, hvis det ikke er noget med e-sport, så det der med selve e-sporten, det må I finde ud af. Jeg ved noget om at skabe nogle oplevelser, skabe nogle rammer, skabe finansieringsmodel, det er det, jeg ved noget om. Her, der kan man sige, selve det at spille, ved man ikke så meget. Man kan jo sige sig selv sin logik. Hvis din diæt er rigtig, din træning er rigtig, din hvile er rigtig, så er du også bedre til det der. Ja, super. Vi har enkelte spørgsmål. Hvor var den inde? Der, ja. Ja. Khalid fra SDU. Det står deroppe, e-sport er ikke noget særligt. Men som akademik, jeg kan læse i forskningsartikler, at e-sport er ikke det samme som almindelig sport, vi får i verden nu. Og det har en stor forskel. Og hvad kan man lære ud fra e-sport, er ikke det samme, man kan få fra almindelig sport. Så hvad du mener, kan du forklare? Og har du nogen forskningsbaserede argumenter for? Altså det, jeg mener med, at det ikke er noget særligt, var egentlig mest for at afmystificere det i forhold til meget den hype, der har været, og det er... I min verden er det ikke noget særligt, der er det det samme. Det er jo den slide, jeg havde før med, at vi har nogen, der er virkelig dygtige til noget, og så har vi nogen, der er meget passionerede om at sidde og hæppe på dem der. Selvfølgelig er det ikke det samme, men buskydning er heller ikke det samme som triathlon. Altså for mig at sige, at der er faktisk lige lang afstand mellem, altså der er ikke, buskydning er ikke mere det samme som triathlon end e-sport er i min verden. Der er jo ret store forskel på disciplinerne, og det vil jeg egentlig gerne have, at man siger, at e-sport det er en disciplin. Så er vi e-sport, er en forening på Sjælland, som har taget, de er vist ret dygtige til græshockey. De har også en fodboldafdeling, og de har, jeg tror de har 7 afdelinger. De har taget e-sport ind som en af deres afdelinger. Så har de nogen, der ved rigtig meget om e-sport. De arbejder ret tæt sammen med Kasper omkring træning. De har U16-hold, U18-hold. De har trænere. De har nogle regler om, hvordan man er sammen, hvordan taler man sammen. Og betragter det egentlig ligesom en disciplin mere. Noget, som så har ret stor venteliste for. Ja,
inden jeg lige runder af i 2 minutter, så tror jeg, vi vil runde Jordis session af. Meget, meget spændende. Og det er rigtig godt, at du kom. Og jeg synes, vi skal give ham en stor hånd. For så vil jeg bare lige, jeg har lige nogle ting, som vi lige ganske kort vil fortælle om, og det er jo, at vi har det, der hedder IDAN Forum, som vi faktisk lancerede her i Vejen, tror jeg, i 2014, som er sådan et netværk, hvor vi har på tværs af sektoren samler folk. Vi har selvfølgelig en masse undersøgelser, vi laver, og der prøver vi så på basis af dem at have nogle gode diskussioner i nogle lidt mindre fora, kan man sige, og vi opsøger selvfølgelig spændende emner, spændende temaer. Det, der er det gode ved at have sådan en forum, det er, at man har ligesom en legitim hjemmel til at sige, nu stiller vi nogle spørgsmål til noget, som vi gerne vil vide noget mere om, og få dem ind. Og så plus folk lærer hinanden at kende, og begynder at snakke sammen på kryds og på tværs, og det er også noget af det, vi ser her, hvor de fleste af vores medlemmer fra IDAN Forum, de også har været til stede som en del af medlemskabet. Så det fortsætter vi selvfølgelig med, og vi har faktisk en idé om, at vi gerne eller vi har ikke en idé om, vi har en plan om, at i løbet af i år, nu er vi lige igen, vi blev lige lidt forsinket, det er fedt, man har det, undskyldning, man bare det bruge, men der kommer der et VIFO-forum, for vi har jo det andet ben, der hedder Videnscenter for Folkeoplysning, og det har vi ikke kunne lancere før nu, fordi vi skal lige have bygget ligesom en base op af spændende viden og så videre, og noget af det, som vi kommer til at have rigtig meget viden om, som vi egentlig også oprindeligt ville have integreret i den her konference, det er sådan noget som aftenskoleområdet, højskoleområdet, Folkeuniversitetet har vi været rundt om, hele den kommunale forvaltning af det folkeoplysende område, og det kan nemt udvides, fordi man kan sige, igen, sådan et område som det her kunne være lige så relevant i forhold til folkeoplysning. Så tanken er i hvert fald, at der skal komme et VIFO-forum også på et tidspunkt, og der også skal komme, og det bliver formentlig først efter sommerferien. Vi skulle jo have haft en VIFO-konference her i, først skulle den have været her, så udsatte vi den lidt, så skulle den have været 14. og 15. maj, men så på grund af lockouten og almindelig kaos, så tænkte vi, vi træder lige og trækker stikket og venter. Men den kommer, en 2-dages konference, på den anden side af sommerferien, og vi har det fordelen ved det, det er, at meget af det stof, den kommer til at køre på, det bliver rigtig godt gentykket. Og der lancerer vi så et VIFO-forum, og dem, der er med i IDAN Forum, de bliver selvfølgelig inviteret med. Så det tror vi, det godt kan gå hen og blive spændende. Og ellers så vil jeg gerne sige tusind tak til alle jer, der kom og bidrog. Jeg har selv været rundt til meget og fået mange gode idéer, og dem kan jeg jo så også få brug for. Så hvis I også har fået det, så har det jo været en succes. Og hvis I har nogle ting, I gerne vil af med, så kan I selvfølgelig sende det til os personligt. Men ellers så er det er det, vi altid glemmer, først kommer i tanken om bagefter, så er det tanken om, at der skal sendes en deltagersurvey ud, og den kommer nok måske i næste uge. Jeg håber, I vil svare på den og komme med jeres mening, både om de praktiske ting og programmet, og gode forslag også til, hvad vi kan gøre fremover. Så tusind tak, fordi I kom. Så vil jeg bare sige god tur hjem, og husk at tage en sandwich derude. Og som der står i programmet, jeg ved godt, der ikke kommer nogen, men der er nogen, vi jogger lige af 9:30, hvis der er nogen, der er med, for vi lige får renset hjernen. Og ellers så er det faktisk sådan, hvis man trænger til det, så kan man bare bruge faciliteterne på, man er konferencedeltager, så man kan godt gå i fitnesscenter eller gå ind i svømmehallen og hoppe ned i det kolde vand, lige inden man kører hjem. Det kan jeg kun anbefale. Så igen, god tur hjem, og tak for denne gang.